Hej, jeg hedder Stine, og jeg er jordemoder. Jeg bliver tit helt diskret spurgt, hvornår kan man egentlig begynde at dyrke sex igen efter fødslen? Det er et emne, som der ikke er så mange, der taler om, fordi ja, sex er jo ikke nødvendigvis noget, vi snakker en masse om, men sex lige efter en fødsel, kan man det? Må man det? Hvornår? Hvad er egentlig okay? Og det er super individuelt. Der er ikke et tidsrum, hvor man kan sige, at I skal vente så og så mange dage eller uger eller måneder. Faktisk rigtig meget op til jer at finde ud af sammen, hvornår har I lyst igen. Og der er nogen, som for eksempel har fået et planlagt kejsersnit, og derfor er helt uberørt forneden, og som egentlig er klar til at genoptage sexlivet i løbet af ganske få dage. Der er også nogen, som har haft en stor bristning, eller som bløder kraftigt, og som faktisk ikke har lyst til at skulle gå i seng med hinanden i uger og måneder. Der er ikke nogen tommelfingerregel, hvor man kan sige, når man efter så og så lang tid, så skal det være i gang igen, ellers er det ikke normalt, eller efter så kort tid, der må I ikke. Så det er rigtig meget et spørgsmål om, at I skal finde ud af, hvor I har hinanden i jeres måske nye roller som forældre, hvis det er det første barn, I har fået. Det er helt normalt, at kvinden hun bløder fra skeden, uanset om hun har fået kejsersnit eller har født nedenud. Og det gør hun i omkring 8 uger efter fødslen. Nogle gør det i lidt kortere tid. De første 14 dages tid er det sådan en helt klar, frisk blødning, fuldstændig som ved en menstruation, men ofte i større mængder og med også lidt flere smerter. Og efter en 14 dages tid, så klinger det af, det bliver langsomt mere brunligt, og til sidst så forsvinder det helt, bliver til sådan noget gulligt udflåd. Men der er altså en 8 ugers tid, hvor man kan sige, at der kommer noget ud dernede. Og i den periode er det rigtig god idé at bruge et kondom, for så længe man bløder, er der altså en risiko for, at der kan kravle bakterier og mikrober op, og det skal man i hvert fald ikke øge risikoen for ved at dyrke sex uden kondom. Så kondom, så længe man bløder, og også 8 uger efter fødslen har kvinden jo en aftale op hos sin egen læge for at få tjekket underlivet, og det er altså også der, man taler om, hvilke andre typer af prævention, man eventuelt skal have fat i. Om I vil tilbage på p-piller eller noget andet hormonprævention, om I vil fortsætte med kondom, eller om I vil direkte i gang med at lave en ny baby, eller hvad planen skal være. Det er sådan cirka 8 uger efter fødslen, man ligger den, men man må hjertens gerne starte op med sex inden da, hvis man har lyst, så skal man bare huske lige at beskytte sig med et kondom. Det er helt normalt at opleve, når man begynder at dyrke sex, at der ligger mælk fra brysterne undervejs. Nogle tænker, at det er et spændende krydderi, andre tænker, at det er lidt ubehageligt, men det er bare sådan en del af gamet, at brysterne selvfølgelig er fyldt af mælk, og at der kan komme lidt overløb, når man er i gang. Og det skyldes blandt andet de hormoner, som bliver udløst, når man har det rart med hinanden, at det også er de hormoner, der får mælken til at løbe. Der er også mange kvinder, der oplever tørhed i skeden, og det er også denne her hormonbalance, man har i kroppen under eller umiddelbart efter fødslen. Og hvis man føler sig meget tør, så er man mere velkommen til at bruge glidecreme eller noget andet. Så sex efter fødslen, der er ikke rigtig noget at sige andet end, at hvis I har lyst, så prøv det af. Og hvis baby græder midt i det hele, så må I jo tage en pause. Og prøv så godt I kan at respektere hinandens grænser, hvor meget I har lyst til, og hvornår I har lyst, for det er meget almindeligt, at man ikke har lige meget lyst, eller har lyst på samme tid. Så gør jeres bedste for at nærme jer hinanden stille og roligt, og få gang i alt det sjove bade igen. God fornøjelse.